Ej, det er bare vildt. Det er lidt... Jamen, jeg tror, vi skal til noget så eksotisk som en bandagist. Han har opfundet noget, der modvirker løbeskader, tror jeg. Fint, det er ham der. Hvad er det så præcis, du har lavet? Jeg har lavet en lille dims, som man, hvad det hedder, kan sætte på personens hæl. Ja. Med den, så kan man selv med sko på se, hvordan hælen opfører sig. Må vi se den? Ja, bestemt. Det er sådan set en lille bitte dims. Den giver først mening, når man ser den sat på. Hvad hedder den? Jeg kalder den her for en pronation pinpointer. Det er sådan her. Ja. Ja. Alt for stor vinkel mellem hæl og underben. Den burde være heroppe. Og så risikerer man skader forårsaget af den fejlstilling. Ja. Find vi noget dertil, hvor vi bliver nødt til at se, hvordan pronation pinpointer, hvordan den så virker? Ja. Ja, men der kan jeg sætte den på en af jer, hvis I vil lægge... Det bliver Carsten. Meget gerne. Læg dig ned og tage alle dit tøj af. Tænk, hvis jeg har gjort det helt forkert i 44 år. Gud, nu er jeg lidt spændt på, hvordan det kommer til at ske med en papski. Dybest set er det jo en pap. Hvordan føles det, Finn? Det føles rigtig godt. Du er i topform. Så laver jeg en lille centerlinje på hæl. Og konstatering er, at du har hård hud på hælen, Carsten Eskelund. Jamen, det ved jeg, jeg har. Den bliver så sat på her. Yes, yes, yes. Klister. Ah! Ja. Ej, det er bare vildt. Det er lidt... I prøver at bede dig, Carsten, om at stå nede på gulvet foran kameraet med ryggen, med ryggen til. Og så bare slappe helt af. Og kæft, den er jo helt den venstre der. Den er jo helt skæv, jo. Ja, det er den faktisk. Er det rigtigt? Ja, det er helt rigtigt. Men kom med ind på løbebåndet. Det er skide godt. Ja, det er skide godt, ja, det siger du. Det er jo skævpronere, mand. Det er jo 44 års arbejde direkte ud i vasken, det her, når jeg har gjort det helt forkert. Åh, den der. Kan du gå naturligt? Ja, jeg kan da gå det, jeg kalder naturligt, så må vi se, hvad Finn siger. Ja, det er fint. Om jeg kommer igennem syn. Det er faktisk lidt som om, at du er til fodsyn nu. Ja. Men tager man så rundt, hvor altså, er der så pronationsmesser? Hvor, husk, at jeg løber her, ikke, Finn? Ja, men det... Du står og pludrer der. Dine fødder er slet ikke slidt op endnu. Ja, det er det. Ja. Jamen, vi skal være gode ved dig, Carsten. Vi stopper nu. Godt. Lad os komme op og se på det lort, Finn. Det, vi så her fra optagelsen, det er jo så, da kipper dit fodled for meget i pronation. Og det er altså over 10 grader. Ja, det gode er jo, at jeg er jo en halv glasset af halvfyldt agtig fyr, ikke? Det gode er, at jeg løber så skævt, at jeg aldrig far vild, fordi jeg kommer til at løbe i en stor cirkel, ikke? Ja, det er... Så jeg ender altid hjem igen. Ja. Så skævt løber jeg. Så vi får slået den. Er det ikke meget fedt sådan der? Det er ikke den dybe tallerken, men det er jo en utrolig simpel... Et lille fad. Et lille simpel fad. Foden har en lille smule lavstatus på kroppen. Ja, det er også fordi, man ved, fodskader og knæskader og sådan noget, det er sådan noget, der kommer, når man kommer lidt op i årene, ikke? Der er mennesket mere bare, jeg lever lidt for meget i nuet. Men tænk nu, hvis Finns produkt, hvis jeg kunne mokke 12 af de der ned i skoene, sådan så jeg kunne... afhjælpe problemet med det, der konstaterede problemet. Så det var både en konstatator og en helbreder. Yes, takket være Finn og hans fede indlæg. Fedt og fede indlæg. Jeg mener, den fede fyr, der hedder Finn, er noget af nogle fede indlæg. Og han var jo ret beset faktisk en ret sjov fyr, ikke? Ja, Finn. Ja, han var jo funny Finn og fede indlæg. Men han er jo, hvis ikke sådan en festlig fyr som Finn, har det, der skal til for at få foden højere op. Fede Finn er de fede indlæg.